Den form for husarrest er indført i Sverige. En elektronisk sladerhang skal følge den dømte i hjemmet og på arbejdet. Den fagre nye verden ligger lige om hjørnet. 400 svensker er fra 1. januar blevet idømt elektronisk husarrest. En elektronisk lænke bliver sat om armen eller benet på den straffede. Lænken udsender et elektronisk signal, der opfanges af en såkaldt sladerhank. Via modem og telefon bliver der sladret til politiet, hvis den dømte stikker af eller ikke er hjemme om aftenen og om natten. Lidt uden for Malmø sidder en mand i sit hus, dømt for moms og skattesvig. Om der er en straf, så i den bemærkelse. Det synes du ikke? Jeg har været i fængelse, men det er jo mye værre. Det er jo det friheten, og så her tjener du igen det frihet. Ikke med, at man er hjemme, og der er jeg på jobbet. Det er jo, man de sagde, kom hjem til mig en kveld eller så. Det kan man ikke gøre. Retsudvalget og justitsministeren drager til sommer over sundet for at studere den svenske ordning. De fleste politiske partier er positivt indstillet over for den elektroniske lænke. Det danske fængselsvæsen har dog alternativer. Vi har ikke brug for flere sanktioner i vores straffesystem. Vi har samfundstjeneste som alternativ til fængselsstraf, og den skal vi bruge alt det, den kan trække. Peter Lemke taler på fangernes vegne på spørgsmålet om husarrest i Danmark. At sende en mand i fængsel er selvfølgelig ubehageligt, men det er så engang det, man har valgt at lave kriminelt. Men hele ens familie bliver måske ødelagt af, at man skal herind og sidde 3 måneder eller 1 år eller mere. Fængsel eller elektronisk lænke? Danskerne har deres klare holdninger til husarrest. Jeg synes umiddelbart, det lyder som en dum idé. Hvorfor? Jeg kan ikke se, hvad der skulle være galt ved at sidde i fængsel, som man gør i forvejen. Hvis det er sådan ikke er grov kriminalitet, så synes jeg godt, man kan acceptere det. Umiddelbart så krænker det min retsbevidsthed, fordi jeg mener, at hvis man har begået noget, som er kriminelt, og der findes en straf for det, som anbefaler, at man bliver sat i fængsel, så skal man i fængsel. På årsbasis ventes 4.000 dømte at komme med i den svenske ordning, lyder det fra den fri kriminalforsorg i Norrköping. Balance.